3 gange 5 minutter. Det er en MMA-kamp. Ja. Der kører man længere runder, end vi gør i Muay Thai. 3 runder af 5 minutters varighed. Har du så trænet MMA før? Nej, aldrig. Jeg har trænet brasiliansk jiu-jitsu, som jeg synes er kæmpe fedt. Ja. Virkelig en fed sport. Og enormt teknisk, ikke? Altså, hvis der er nogen kampsport, der minder om skak, så er det det. Ja, okay. Jeg synes, at Thai, der er der jo en del med styrke, ikke? Og en del med højde, men i brasiliansk jiu-jitsu, der er det næsten altid den teknisk bedste, der vinder. Ja, okay. Der er meget lidt held med i brasiliansk jiu-jitsu sammenlignet med thai-boksning. Jeg tror, det med thai-boksning, der skal du være mere kølig. Der skal du være mere... Det står i hjerte. Vildt meget hjerte. Kold hjerte, og så skal du være mere hardcore. Ja, hvor jeg vil sige, at prisen, du betaler for thai-boksning, altså den skade, du kan tage, den også. Skal jeg passe på, hvad jeg siger, ikke, når jeg ikke er garret i brasiliansk jiu-jitsu, men det er hårdt sammenlignet med brasiliansk jiu-jitsu. Ja. Jeg ser også folk, der kæmper brasiliansk jiu-jitsu, de kæmper langt mere frekvent og hyppigere mange kampe i løbet af et år, fordi det ikke taxerer kroppen lige så hårdt, ikke? Du får ikke jernrystelser og så videre. Det er meget med ledlåsninger. Men nu ved jeg, at Rumble Sport, de er jo meget kendte. For deres MMA'er? Ja. Ja. Er det ikke også der, Dalby er fra? Jo, det mener jeg. En af vores helt store MMA-talenter, som er i UFC. Og der ved jeg, at vi har jo også Yahya, som kæmper i aften. Ja. Han er også for Rumble Sport. Mm. Og det er også en MMA-kamp? Ja, og hvor han har en 3-0. Jeg kan huske hans sidste kamp. Ja. Malik sagde du, eller hvad? Yahya hedder han. Ja. Så jeg tror, det er en titelkamp, han kæmper i aften. Hvis jeg ikke tager fejl. Der er en Yahya Ali her. Ja, lige præcis. Han er også for Rumble Sport. Det er han, Rumble Sport. Ja. Og der er en skandinavisk iska-titelkamp på højkant der. Altså, spændende. Nu har jeg jo set de her sidste 3 kampe, hvor han afslutter alle 3. Der vil jeg nok have ham på vinderkartet i første omgang. Det giver god mening rent statistisk. Kender du hans modstander? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg har jo kæmpet en MMA-kamp. Ja. Jeg blev ringet op på et tidspunkt og spurgte, om jeg var frisk på at kæmpe MMA. Fedt. For jeg havde så mange i thai-boksning, og der tænkte jeg jo, hvorfor ikke? Det skulle prøve. Og så blev du taget ned på jorden efter 10 sekunder. Ikke 10 sekunder. Jeg blev spurgt, om jeg skulle sige hej, altså high five, og det sagde jeg ja, fordi jeg er jo altid umiddelbart, når jeg bokser, og så tog jeg hånden op, og så gik det ikke engang 10 sekunder, så var det det. Det er en helt anden sportsgren, ikke? Jeg vil sige, det er slet ikke ligesom mig. At tro, at man kan spille badminton, bare fordi man kan spille tennis. Det er noget helt andet. Det var fuldstændig noget helt andet, og det vil jeg sige, det er slet ikke noget for mig. Nej. Også når man ser UFC, det er jo en helt anden liga i forhold til det, vi ser. Absolut. Det er en anden sport. Ja. Tungeslag fra blå. Den bliver afgjort. Får en god mount der. Ja, den bliver svær at komme ud af, hvis han kan holde den. Lad os se. Altså Rød, han skal virkelig være fysisk stærk til at komme væk derfra. Han ligger i hvert fald med god tyngde på blå. Lad os se, om man kan kapitulere på det. Og man kører ground and pound lige om lidt, eller om han vil gå efter en choke. Kører han her, hvis han kan låse den. Så er det det. Ja, lad os se. Den sidder ikke dybt. Og hans vinkel er heller ikke. Jeg prøver, han laver en der var han sgu... Hold da. Ja. Det er reverset her. Og en lille disclaimer, hverken Elmir eller jeg er kendt i det her game, så hvad navnet er for de forskellige greb og lignende, det kan vi ikke gøre alt for klog på. Altså jeg vil sige, at blå er meget teknisk. Man kan se, når han prøver at komme væk.
Der er han rigtig teknisk. Nu kan han prøve at få en full mount på rød der. Komme over med begge benene. Må det ikke han får den om let. Rød forsvarer den. Det er flot arbejde, blå laver på toppen. God til at holde fast i den dominerende position. De er over halvvejs med første runde nu. Ja. 5 minutters runde. Der er kørt noget god hammerfest der til siden af hovedet. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Når jeg ser sådan en kamp, jeg ved ikke, om jeg synes, den er for kedelig, men det der ikke sker ikke så meget i forhold til thai-boksning, ikke? Der er i hvert fald meget på gulvet, hvor action ikke er lige så konstant og den samme. Ja. Hvor de kæmper meget om at få det her dominerende greb, ikke? Men hvordan tæller man så pointene, når man ligger den nu? Jeg mener, man vægter det rigtig meget på, hvor meget tid du har i en dominerende position på gulvet, ikke? Altså mount time. Hvor aktiv du er, spiller også en rolle. Ja, okay. Og så bliver slag og alt selvfølgelig også scoret ind, men helt hvordan det bliver scoret og vægtet, det ved jeg ikke. Ja. Men mount time spiller en kæmpe stor rolle, og noget, der vægtes rigtig højt i MMA. Blå har god, tight boksning. Stående. De kommer hurtigt slagende. Dejligt at se. Gode middle kicks også. Jeg synes, han er hurtig. Rigtig hurtig. Og meget bevægelse. Han går efter en takedown her. Ui! Men du må ikke give knæ, når du ligger ned, vel? Det mener jeg bestemt, du godt må. Ja, okay. Til kroppen. Ja. Og til benene. Du må ikke give knæ til hovedet. Ja. Og du må heller ikke slå i baghovedet. Og nu er det her jo en atypisk ring at kæmpe MMA i. Typisk så plejer man at bruge en oktagon, et bur, hvor kæmperne ikke kan glide under. Så det er derfor, de rejser sig op, og så genindtager de den udgangsstilling, de havde, da de var henne ved torvet. Ja, der kan man se, at... Og nu må vi se, om den er tight nok fra rød side, den her. Jeg synes, det er svært at se. Udebart tror jeg, at blå holder ud. Der er der 1 minut tilbage, ikke? 1 og 20 sekunder. De kører jo kun 3 minutter, når det er amatør. 5 minutters runder. Også når det er amatør? Ja. Ja, okay. Så vi har lidt over 3 minutter igen. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange kampe de har, og hvor faren de er. Kommer der lidt ground and pound for blå her? Han har i hvert fald god energi, blå. Til at han har domineret kampen indtil videre, ikke? Absolut. Både stående
på gulvet. Ja. Det kan godt være, at du har ret, fordi hvis der er 10 sekunder tilbage, så passer timeren på skærmen ikke i hvert fald. Jamen, jeg er Det har du ret i. Det er 3 minutter. 3 minutter, når det er amatør. Ja. Det må bare være en grafisk fejl på skærmen. Det er det. Nogle gange, når der er flere kampe, hvor vi går fra amatør til professionel, så skifter tiden. Så det er ikke noget, der kan rettes, hvis det først er blevet noteret fra produktionens side. Men det er en amatørkamp, og det er 3 minutters runde, der bliver kørt. Tredje omgang. Tredje og sidste, ja. Der vil jeg sige, at første eller blå, han har i hvert fald været mere kontrollerende. Ja. Det er jeg enig i. Jeg kan ikke se, at rød har nogen runde indtil videre. Jamen, jeg synes, han virker mere tung. Jeg tror, vi fik et low blow til nedre regioner. Så får man lige noget tid til at komme sig. Normalt har man lige 5 minutter faktisk til at komme sig. Men nogle gange kan kæmperen godt bare stå der og trække luft, fordi han er så træt. Og i sådan helt rigtige klassiske thai-regler, der er det jo faktisk ikke forbudt at ramme i skridtet. Ja, okay. Udover med knæ, hvis jeg ikke tager helt fejl. Det er meget tit, at det er noget, der bliver i talesat på dansk grund. Men jeg mener, at i Thailand, der er det ikke noget, du som sådan bliver straffet for. Ja, okay. Hvad mindre det er et knæ i clinchen, hvor du ikke kan forsvare dig mod det. Ja. På sådan, når de sidder og kører. Altså rød, han er jo mega træt. Men jeg kan også se det på ham, altså i forhold til blå, ikke? Jo, blå mixer det godt op. God takedowns, han også får lavet. Ja. Det er der kørt her. Der skal Omar måske lave noget, hvis han skal... Spørgsmålet er, hvor meget energi der er tilbage her i sidste runde. Vi har lidt under et minut tilbage. Så er det bare op til blå, om det er dommer, der skal afgøre det, eller man kan selv afgøre det. Jeg ved i hvert fald fra min egen debut, det var mega hårdt. Så den tid, det tog at kæmpe, ikke? Hmm. ...20 sekunder tilbage. Man kan også se, at... Jeg tror ikke, den er så dyb for rød side, og det er nok til at choke blå. Ja, men man kan også se blå, bare det han arbejder, så... Ja. Han ved også godt, at han har vundet de 2 første. Men han kan også lidt blå, altså. Ja, der er ikke... Han tager det stille og roligt. Tager en sikker sejr, ja. Men jeg vil gerne sætte mere stående for blå, og jeg synes faktisk, det var rigtig god stil, det han kørte.
Sidste 10, så må vi se, om han giver slip blå og prøver at... Sikker på en sejr. Ja, den har blå. Der var ikke så meget hen hos Rød, synes jeg. Nej. Han havde ikke et modsvar, hverken stående eller på måtten. Han havde på enkelte gange, hvor han fik vendt den, ikke? Men alt for kort tid, hvor han ikke når at få lavet noget. Den næste, det er en titelkamp, ikke? Jo, national. National VPC titelkamp, ja. Der har vi så Ringsted igen. Mod Fightworld. Det bliver en... Nu kender jeg begge klubber rigtig godt, faktisk. Jeg har også været en del i Fight World, ja. Og de har nogle dygtige kæmper. Og det har han, og jeg ved, at træneren Varsen, han går sgu til den. Ved du, hvad vægtklasse det er i? Jeg tror faktisk, det det står der ikke noget. Jeg tror, det er 67, eller jo, 67 kilo, hvis jeg ikke tager fejl. Ja, ja. Det kan vi se, når de går ind, så plejer man at have meget god idé om, hvad vægtklasse det er i. Ellers kommer det fra Nick Barnø lige om lidt, når han kalder spillerne ind, kæmperne ind.